Okay, den her idrætscase, den handler om løb og motionsvaner. Og vi har Martin, som er 20 år, og han vejer 76 kg og 81 høj og har et kondital på 44. Og han dyrker motion, løb eller cykling 3-4 gange om ugen, men han har ikke nogen fast træningsplan. Og det første spørgsmål lyder på: forklar ændringer i danskernes motionsvaner og vurder Martins valg af motionsform stemmer overens med de fremherskede tendenser. Og det de mener med danskernes motionsvaner er f.eks. hvordan den har ændret sig i forhold til i 60'erne f.eks., hvor det var mere normalt at være meldt ind i en forening, hvor op igennem tiden, så er det blevet mere almindeligt bare at træne for sig selv. Sådan, ja, hvor man ikke er meldt ind, men hvor man kan styre sin egen træning. Og hvis vi kigger på det første bilag i bilag 1, så kan vi se, hvordan det er i dag med folk, der ikke er meldt ind i foreningerne, f.eks. løb og cykling, som Martin dyrker i det her tilfælde. Og der er Martin jo et rigtig godt eksempel, fordi som vi kan se, så er der 31%, der løber, men det er ikke særlig mange af dem, der er med i en løbeforening. Det er kun 2, der er med i en forening, og 29, der ikke er med i en forening, så der er Martin et rigtig godt eksempel på, hvordan det er i dag i forhold til, hvordan det var engang før. Og det samme i cykling, der kan vi også se, at der er meget få, der er med i en cykelforening, og der er mange flere, der bare cykler for motion på deres egen måde. Grunden til, at det er sådan i dag, er fordi det er så frit, at man kan gøre det, fordi man skal ikke følge nogen plan. Man kan træne, når man selv har lyst, og det er det, der gør det en del nemmere for folk at bare træne, som de har lyst, om de så var på fitnesscenteret ud og løbe en tur. De kan gøre det lige på dagen, når de har lyst, når de har tid, fordi i det moderne samfund, der ændrer tingene så meget hurtigt, og man ved ikke helt, hvornår man skal noget, og hvornår man har tid. Så det er nok mest friheden i det, og muligheden for at gøre det på ens egen præmisser, der har gjort det så populært at træne for sig selv i dag, og de muligheder, vi har i dag, er mange flere, end man havde engang. Det er nok det, der gør en stor forskel fra, hvordan det var engang, hvor man trænede meget forening, til i dag, hvor man mest træner for sig selv, som vi også kan se på her i bilag 1, hvordan det er vist her. Hvis vi går videre til spørgsmål 2, som hedder: forklar kort, hvad der vil menes med, at Martin har et kondital på 44 og tager stilling, om han er i god form. Et kondital er et numeristisk mål for, hvor god kroppen er til at optage ilt under fysisk belastning. Og hvis vi går ned i bilag 2, så kan vi se, at Martin han er en mand, og han er 20 år gammel, og han har et kondital på 44. Så han ligger faktisk lige over middel. Så han har egentlig et godt kondital, og det er et godt udgangspunkt for hans træning allerede nu, hvor han også træner 3-4 gange om ugen. Så Martins kondital ser faktisk ganske glimrende ud. Og det er egentlig et ganske udmærket startpunkt for hans træning. Og hvis vi går videre til spørgsmål 3, kan vi se, så står der så: Martin løber og cykler som oftest alene, men en gang imellem foregår løbe eller cykeltur sammen med vennerne. De har sat sig mål. Inden for 7 måneder vil vi forsøge at gennemføre Berlin Marathon. Både for Martin og Peter er det deres første maratonløb. Så spørgsmål 3 lyder på: forklar principperne for træning af den aerobe arbejdsevne og belys, hvilke fysiologiske forandringer træningen medfører. Kom samtidig ind på de faktorer, som især har betydning for præstationen i maratonløb. Når man skal træne den aerobe træningsevne, fokuserer man sådan på udholdenhed, som jo er det, der de går op i her, fordi de skal cykle og løbe. Den aerobe effekt gør, at når den bliver bedre, vil kroppen blive bedre til at pumpe blodet rundt i kroppen, fordi hjertet bliver større og stærkere. Så det kan pumpe mere blod, og det kan pumpe blodet rundt hurtigere, så blodet cirkulerer rundt i kroppen, så man får mere ilt ud til sine muskler, og derved, kroppen fungerer bedre. Det gør også, at de affaldsstoffer, der bliver dannet, de fjernes hurtigere, fordi kroppen vil blive hurtigere til at danne enzymer, som så fjerner de affaldsstoffer, der kommer i musklerne, som gør, at vi syrer til. Og det er vigtigt, når man skal løbe, specielt når man skal løbe langt, fordi der danner vi jo mange affaldsstoffer i vores muskler, som gør, at man kan syre til. Og hvis du ikke syrer til, eller syrer i hvert fald mindre til, så kan du løbe længere og syre så lidt til som muligt. Det er også det, der gør, for eksempel når du bliver træt i dine lunger og i din krop, så er det fordi, at dit hjerte også bliver træt. Og hvis dit hjerte ikke bliver træt, men det kan pumpe alt det her blod rundt i kroppen, så er det jo fordi, du har et godt blodomløb, og dit hjerte er stærkt. Men hvis vi ser ned i bilag 5,
Så kan vi også se her, at for eksempel slagvolumen, der angiver hvor meget blodet, der bliver pumpet rundt, og hvor kraftigt ens hjerte slår. Så det varierer rigtig meget fra en utrænet person til en trænet udholdenhedsløber for eksempel. Det er fordi deres hjerte er vant til, eller det er blevet trænet mange gange i at pumpe blodet rundt, og derved blevet stærkere, og så kan pumpe mere hurtigere og kraftigere, som er meget vigtigt for de her maratonløbere. Så det er det, de træner rigtig meget efter, og det er det, der ændrer sig i kroppen, når man så begynder at træne. Så er det sådan primært det her med, at hjertet vender sig til det, dit hjerte bliver stærkere, det pumper mere blod rundt, og gør, at der kommer mere ilt ud til musklerne, så man bliver mindre træt, når man løber. Og det er jo så det, der sker hen ad vejen med den aerobe effekt i løbet af ens træning. Noget andet, der vil ændre sig i kroppen, er, at ens muskelfiberne, der vil balancen også ændre sig. Hvis vi går ned i bilag 6 her, og kigger i den firehudede knæstrækker, som er den muskel, der sidder i lårene, og man bruger rigtig meget, også kaldt quadriceps, så kan vi se på distanceløbere, de kan have helt op til 80% af de røde fiber. Og det skyldes, at det er sådan de mere udholdende fiber, der er i kroppen, som holder længere på ilten. Hvor for eksempel sprintere, de har den mere eksplosive kraft med de hvide blodlegemer, som gør, at de kan hurtigt lave en eksplosion og udvinde rigtig meget energi i de fiber. Og med de røde fiber kan man længere holde på energien og spare lidt på den, og så fordele den over helt. Fordi når du løber et maraton, eller rigtig langt i hvert fald, så er det vigtigt at kunne sådan fordele energien rundt, så man hele tiden kan holde et konstant tempo og blive ved med at holde det, og så til sidst, så vil man kunne holde et rigtig højt tempo i lang tid, og så til sidst vil man kunne udvinde al sin energi. Den måde man så træner sit hjerte for eksempel, og de røde fiber, det er jo, hvis du skal blive langdistanceløber, så er det på den måde, at du træner den ved selvfølgelig at løbe en masse lange ture, som vi også kan se her i bilag 2, så man typisk tager en distancetræning, eller måske noget intervaltræning. Distancetræning er, hvor man presser sig selv rigtig meget, altså 70-85% af makspuls. Det er rimelig højt, altså fordi pulsen den angiver også, hvor meget du yder, fordi det er der, hvor meget blod der bliver pumpet rundt. Så det er rigtig højt faktisk, og det vil man gøre op til flere timer. Det er sådan en rigtig hård måde at træne på, men det hjælper på det, og med tiden vil man kunne løbe hurtigere og længere. En anden måde man gør det på er intervaltræning, hvor intervaltræning går ud på, at man løber et stykke så hurtigt man kan i et rigtig højt tempo, og så holder man en pause, så ens hjerte lige kan nå at slappe af, og så igen, sådan, imens man stadig er forpustet, så går man i gang med at løbe igen. Og på den måde, så bliver kroppen mere træt, og det øger ens, blandt andet ens makspuls, så man kan blive hurtigere lige på det sidste, og yde endnu mere, hvor distancetræning nok vil gøre sådan, så det er det tempo, du holder mest igennem et helt maraton for eksempel, som det er Martin skal løbe her. Så det er den måde, han skal træne på, hvis han vil træne op til det her maraton, som bliver en vigtig del af hans træning. Det bliver distancetræning og intervaltræning. Men når man løber maraton, så er det det, der tæller, fordi det hjælper på hjertet, at det bliver stærkere, det hjælper på lungerne, så man kan få mere luft ind og ud igen, og hvor meget luft der kan cirkulere rundt i kroppen. Og det hjælper også på hans røde fiber, som er rigtig vigtige for distanceløbere. Hvis vi går videre til spørgsmål 4, som lyder på, diskutere om det er realistisk for Martin at kunne løbe et maraton og blive klar til det, og give et bud på, hvilke overvejelser Martin kan gøre sig, hvis han vil formulere en målsætning. Vi ved jo, at Martin er i umiddelbart god form. Han har et kondital på 44, som vi også kunne se i det andet bilag hernede i bilag 2, som egentlig er over middel, så han er allerede i okay god form. Og på 7 måneder, hvis han træner hårdt, så kan han jo godt nå at komme i rimelig god form. Så jeg vil bestemt mene, at Martin godt kunne nå at blive klar til et maraton. Og nu ved jeg ikke, hvad han mener med en god tid, men han kunne sætte sig et mål i hvert fald, fordi han er i god form, og han bliver ved med at træne, og hvis han træner hårdt, så kan han sagtens sætte en rigtig god tid. Hvis vi så går ned i bilag 8 og kigger, så kan vi se, at der er sådan nogle realistiske mål, hvis målet er for højt, og nogle attraktive og nogle specifikke og målbare. Jeg vil sige, hvis han bruger de specifikke og målbare, det vil gøre det nemmere for ham
så han kunne sætte sig et mere specifikt mål for sin træning. For eksempel at sige, okay, jeg vil klare det på 3,5 timer. Så har han noget sigt efter, og det tror jeg bestemt vil hjælpe på sin træning. Og når han også træner sammen med ham, sin ven Peter, så vil det hjælpe på det, at hvis de sætter sig nogle specifikke mål, så vil det blive nemmere for dem at kunne gå efter de mål, og så derved gøre det nemmere for dem selv at tænke, okay, jeg skal nå det her, og det vil motivere en mere til at prøve hårdere. Og hvis vi også kigger på den nederste her, bevidstgørende og under egen kontrol. Altså, de har ikke lavet de store analyser af, hvor hurtigt de kan løbe. Det står der i hvert fald ikke noget om i selve casen her. Men vi ved, at han har et godt kondital jo. Så jeg tror, han kan sætte et rimelig højt mål for sig selv og blive ved med at træne godt. Altså de specifikke mål vil jeg mene er det vigtigste for ham. I stedet for bare at sige en god tid, så skal han finde en tid og sige, jeg vil klare den på 3,5 timer. Nu ved jeg ikke, hvor hurtigt maraton er, men jeg ved, at de bedste i verden løber på omkring 2 timer og 10 minutter. Så hvis han siger 3 timer til 3,5, så tror jeg godt, at han kan nå det, for 7 måneder er ret meget at træne i, når man allerede er over middelform. Så det vil jeg bestemt mene er muligt for Martin, at han kan løbe det maraton, og han kan lave en rimelig god tid på det her. Men ja, igen, det kommer an på, hvor meget han træner, og om han træner hårdt. Altså, ja, det tror jeg var ved at være det hele for den her case, jeg vil fremlægge nu.